Så er det nogle hus. Der er et fint kort her, hvor man parkerer. Med anvisning af det hele. Det kan ikke være bedre. Fin parkeringsplads. Toiletter. Der er alt, hvad der skal være. Man parkerer lige ved stranden. Så det er ren luksus. Der er ingen grund til at skal hen og finde alt muligt parkeringspladser her. Det er desværre super lavvandet i dag. Som man nok kan se, det er nærmeste øer derude af. Jeg har lige været nede ved Grønne Have, som ligger syd for. Men nu er det Nordenhus. Og jeg skal en lille smule nord for parkeringspladsen. Der er ligesom et rev, der går ud herude. Jeg kan se, der står også en anden og fisker. Men måske ikke, vi kan dele som pladsen. Jeg starter i hvert fald med at fiske derhenad imod revet. Så må vi se, om det kan give noget fra sig. Vandet er stadigvæk mælket. Men det er der ikke noget at gøre ved. Vi giver det et par skud. Det skal nok fungere. Men nu en hus. I ser med og henad, hvad der sker. Mega fin kyststræk her ved Nordenhus. Jeg har gået rundt hjørnet og fisker af. Det er stadigvæk beskidt vand. Der står stadigvæk en gut der lige på hjørnet. Men jeg har gået rundt på en anden side for at fiske af. Der er lige kommet en fisker mere, som har stillet sig derhen. Men min plan er at få fisket hen langs klinten derhen. Og så se, hvad der sker. Ham hen på hjørnet her. Lige vidste det en, sagde han, da jeg kom. Bare en lille en, så det er nok en fin lille grønlænder. Så lad os da se, om de ikke cruiser rundt her. Kunne da være mega sjovt lige at bare have en lille smule med sig. Men jeg går henad her mod klinterne og hen mod hjørnet. Så ser vi, hvad der sker. Og I er selvfølgelig med. Og Nordenhus her, det er en rigtig fin plads her om vintermånederne. Det er lavvandet. Der er masser af badekar. Man kan parkere lige ved stedet. Toiletforhold, der er alt her. Så der mangler sådan set ikke noget. Så det er bare at suge sig ud. Der var sgu bide. Det var da lige godt satans. Vi prøver lige en gang til. Det var nok krogt dårligt. Det var en fin lille en. Men så er der fisker ved Nordenhus i dag. Nu skulle vi bare lige se, om vi ikke kunne få en krogt. Det er vel lidt sjovere. Men vi kører videre. Bøv, bøv. Der var fisk. Mega lækkert. Går bare langs klinten her og fisker ind under land. Så lad os da se, om der ikke er flere. Skulle det være mærkeligt, at de gik alene. Men det er ikke sikkert, at vi får ramt stimen. Ingen følger set ingenting, men der var der lige fisk på. Så vi ser, hvad der sker. Så kommer flere og flere fiskere. Kommer der en båd. Det er sådan lidt træls. Men det går nok. Lad os da håbe, han trækker lidt ud. Det er faktisk helt herinde under landet, at jeg havde hugget lige før. Jamen, det er stadigvæk Nordenhus. Jeg vil nå hen til hjørne nummer 2. Som I nok så lige før, så smed jeg en fisk. Det var lidt ærgerligt. Men okay, den var ikke ret stor. Det har bare været en lynhurtig genudsætning. Den er ikke været en dag over 35. Det var en helt lille fin. Men det er jo de grønlænder, vi er her for. Så det er sjovt, jeg tog en. Jeg skyndte mig at kaste hen flere gange samme sted. Jeg hverken så eller hørt mere.
Man havde jo lige håbet på at møde den der stime, så man lige kunne have fået den 4-5 stykker, og så måske der havde været en fornuftig imellem. Men jeg er videre på vej hen mod hjørnet. Jeg går langs en klint her. Går og kaster ud her. Det er fortrinsvis sandbund med en masse blæretang. Det var egentlig også det, jeg tog før. Jeg kaster egentlig bare på langs af kysten. Der er ingen grund til at tyre derudad. Det var på langs af kysten, jeg også fik før. Så jeg tager en 5-6 kast langs kysten. Tager jeg lige en 2-3 stykker ud, bare lige for at være sikker. Som sagt, nogle huse har jeg faktisk ikke været før. Så jeg aner ikke, hvad der er. Det eneste, jeg kan se i hvert fald ud af, det er sand. Men når jeg nu er fisket af og skal hjemme af, så kunne man prøve at gå ud og kigge. Det er da heldigvis blevet en anelse renere vandet. Så nu er jeg kan begynde at se bundstrukturen. Det synes jeg var meget rart. Det er sådan lidt irriterende, når man går her og ikke ved, hvad der reelt er ude for en. Det betyder også, at man ikke kan se, hvad er det, man kaster ud over eller ikke kaster ud over. Nå, nu hen på hjørnet derhen, den båd, der kom sejlende før, de har selvfølgelig plantet sig tre mand lige ude foran ham, der stod på hjørnet før. Det er sådan lidt ærgerligt. Men sådan er det. De står derude og fisker ind. Det var jo fordi, der normalt er fisk der. Det tager vi på hjemvejen. Men jeg skal hen til hjørnet her, for at se, hvad der sker. Lige om på den anden side, og se, om jeg skal fortsætte, eller det er det. Nogle hus her skulle være et meget lille, fint spot. Jeg tror ikke, der er mere end... der er dårlig intimfiskeri på nær, hvis man står på arbejdssted og er mega heldig lige at ramme stime. Men sådan i let gående og effektive kastene, jamen så er der timen, max eller andet. Nu håber jeg på, at jeg kommer hen til et hjørne her, hvor der er sådan lidt flere sten. Så bunden bliver lidt mere ustruktureret. Men det ser også sådan ud. Men nu vil jeg gerne komme de store færger forbi svanerne. Det er jo simpelthen så fedt, når man går herude i naturen. Kommer der sådan to store fine svaner sejlende forbi. Det ser jo mega godt ud. Men jeg nåede du på hjørnet. Og det ser faktisk meget fint ud. Det er sådan en hjørne med store sten, varieret bund. Så her vil jeg lige stå og tage et par kast i vifteform. Det ser faktisk rigtig fornuftigt ud. Det er også som om vandet er ved at klare en lille smule op. Uden at det bliver super klart. Men det gør heller ikke noget, når vandet er så stille som det er i dag. Så er det helt ok, at der er en lille smule grums i det. Bare det ikke er for meget. Men super fedt her. Nordenhuset her. Det er et mega godt sted. Der skal jeg i hvert fald ud og prøve kræfter med en anden gang. Det er da ikke sidste gang, jeg skal herude. Det er lige den type kyst, jeg godt kan lide. Det er ikke kun revlefiskeri. Det er reelt kyst. Og som I nok også så, jeg havde det lige fisk på i 12 sekunder, hvis jeg var heldig. Men det var 12 sekunder mere end ingen fisk. Det tæller ikke, når den ikke har været i hånden, men det går nok. Der skal nok komme en ny, det er der ingen tvivl om. Men mega, mega fedt her. Det er blevet så stille, som man tror, det er løgn. Det er næsten vindstille. Når man kigger ned mod Storebæltsbroen, der er vindmøllerne ude på Storebælt. De kører så langsomt, som man tror, det er løgn. Og fiskerne dernede af, jamen de kører bare og hygger sig. Det er simpelthen klassevejr det her. Godt ved at vi ikke fanger fisk i det, men vi får da brugt et par timer i naturen, der er mega fedt. Det er i hvert fald også et sted, man kan have fluestangen med. Det var meget rart lige at vide, at der er fin plads i bagkastet.
Det er altid sådan, når man ved, at man skal ud på en kyst med skrænter, og man ikke har været der før, jamen, så er man lidt i tvivl om, der er plads eller ej. Men det her, det ser mega fint ud, så det skal opprøves. Jeg trisser en lille smule rundt i hjørnet her, og så skal jeg egentlig ikke så meget længere i dag. Jeg skulle jo bare lige ud og se spottene, og samtidig lave en video til jer, så I kan se, hvordan spottene på Østfyn ser ud. Og det jeg har gjort nu, det er at køre nord for Nyborg mod Kerteminde. Det er jo egentlig Kerteminde, man kan se helt op i enden. Og så kommer nord for Kerteminde, det er det, I kan se derhen. Der er også nogle mega fede stykker op. Så det kan være en dag, man skal tage en kaffekan med og køre derop. Men nu giver jeg det lige et skud derhenad. Så er der sgu fisk. Nu kan jeg lige hen ved kanten. Det er lige hvor jeg er i det. Sådan der. Ja tak. Et stykke fin fisk. Det var dejligt. Jeg havde lige set en følger. Jeg skulle lige til at tænde kameraet for at filme, at jeg havde haft følger med. Så der er fisk her på Nordenhus. Og det her, det er en fin fisk. Men rigtig fin fisk. Så den var da rigtig fin. Jamen, så var der jo fisk her ved Nordenhus. Jeg havde først lige haft en på en 10-15 sekunder. Og så gik jeg videre. Det næste jeg så, det var, at jeg havde en mega følger. Og jeg var bare så irriterende, at jeg ikke tog den. Så gik jeg lidt hen ad kysten, tog en 3-4 kast. Og så fik jeg en mega følger igen. Lavede et spinstop lige inden foran mine egne fødder. Så jeg havde vel 10 meter lige i vandet. Bum, så sad den der. Det var fint. 51 cm. Og så kunne jeg få givet min fiskeklikker den første fisk i år. Det er nok fordi jeg ikke er ude at fiske. Jeg har bare ikke været heldig i år endnu. Så se tre fisk. En i hånden. Det var mega fint. Og når de er 50 plus, og jeg ikke har flere hjemme i fryseren, jamen så er mit regelsæt, at så tager jeg med hjem. Og jeg har netop ikke flere i fryseren. Den sidste jeg spiste, det var knægtens ud fra Slipshavn på 47. Den røg til aftensmad den dag. Nu fik jeg lige en her. Jeg har lige haft målbånden på 51 cm, så det er jo super fedt, når de er 50 plus. Og blanke her, nu er det den 16. januar i dag, så det er jo ikke sådan, at vi ikke må tage de farvede, men det kunne jeg nok altså ikke finde på. Jeg gider ikke have sådan et kloakrør med hjem. Så, men 16. januar, Nordenhus, beskidt vand, fuldstændig havblæk. Så fik vi lige 50 plus i hånden, og et klik på fiskeklikkeren. Det kan simpelthen ikke være bedre. Og som jeg sagde tidligere, jamen Nordhus, det er helt sikkert sted, jeg skal se igen. Det er Grønne Have, det var ikke min foretrukne fiskespot. Jeg er ikke den bedste til at gå helt ind i badekarrene og fiske 15 meter fra land. Det her med at finde sådan lidt stenkyst og stå og finde min spot og fisker hen af lidt eller Torup Strand. Uden at ligne Torup Strand, men det er nok det, jeg kan sammenligne bedst med. Så er det jo perfekt, det her. Men jeg giver lige et par kast mere her. Og ellers så vil jeg jo gå lidt derhen af igen. Jeg skulle bare lige skynde mig at se, om der var flere fisk, når jeg nu lige havde stået og taget her. Og haft først en følger, og så en på. Det kan sagtens være samme fisk, fordi at, det var også en stor fisk, følgeren jeg så, der vendte rundt. Problemet er, at jeg har solen i nakken, så min skygge rager ud i vandet.
og følgeren, jeg havde med der, det var lige så tydeligt, at den ramte min skyg, som jeg var så dum at køre gennemløberen igennem, så vendte den. Og det er jo bare mega typisk. Det er sådan, det er. Jeg giver dig nogle flere kast. Jeg går lige 30 meter længere hen. Så er Norden Hus også ved at være der. Og så har jeg fået min fisk i dag, så kan jeg godt tage hjem. Det er også fiskespot nummer 2, jeg er ude at filme i dag. Så det er jo fedt, når det bare giver et eller andet af sig. Det kan jo ikke være den store hver gang. Jamen det her, det er jo så Norden Hus, når det er bedst. Det er et mega lækker sted. Man kan gå her langs klinter. Man kan parkere lige ved kyststykket. Man kan gå lige ud af badefest. Se, der står en mere derhen ude ved en sten. Super lækker sted. Nu er det bare blevet helt stille. Vandet er blevet mere og mere klart. Og jeg gik hen til badebroerne, og der kan I også se, der står også en ude og fisker. Så det er et mega fedt sted, det her. Det er ikke sidste gang. Først en, jeg havde på lige lidt. Jeg missede en mega følger. Og så fik jeg en i hånden på 51, så Norden Hus, den bestod testen. Knæk og bræk derude, hygge.